Og du kan da bare, altså du kan slet ikke få nok. Nej. Du vågner hver morgen sådan her. Fordi at, at du også glæder sig så meget til at være sammen med. Ja. Og kæft, det går det ægteskab. Ja. Altså, dit mål er vel, at jeg begynder at se YouTube. Ja, ja, det er kun derfor, jeg gør det. Men der tænker jeg alligevel, jo mere der er med mig, jo mindre vil du se det. Nå. Jeg tænker snart, vi er. Jeg skal nok snart se en video med dig. Jeg lover det. Lover du det? Ja. Fedt. Let me show you something. Vi skal lave restemad, tænker jeg. Ja. Fordi at jeg har et stykke brød, som smagte helt vildt godt for 2 dage siden. Og nu smager det. Og det smager stadig godt, tror jeg. Men nu er det bare helt vildt. Nu er det bare helt vildt tørt. I øvrigt er skud, hvis man kan gætte, hvor det er fra. Det er sådan en intern Aarhus-ting. Den lader vi hænge. Men det, til det der skal vi bruge noget brød, vi skal bruge nogle tomater. Jeg har syltet nogle løg. Og så tror jeg, vi skal... Skal vi riste? Jeg siger ja, altid. Og spørgsmålet er, om vi skal lave bål også? Skal vi lave bål? Ja, altid. Så laver vi bål. Man behøver jo ikke at lave bål. Hvis man nu ikke er så privilegeret, at man har en bålplads på 11. etage, ligesom mig, så kan man bare bruge en pande. Okay. Eller man kan bare bruge en brød, altså. Eller sin ovn. Vi laver bare bål, fordi det er hyggeligt. Og fordi det er koldt udenfor. Og fordi ild er fedt, og fordi jeg er pyroman. Læks, mand. Det er pæstfærdigt, ja. Jamen så når man sender sit bål, eller hvad man nu gør, så skal vi have skåret det her. Og hvis man nu rigtig... Skal vi lave dem lange? Hvor sulten er du? Lange. Fedt. Ja, ja. Så skærer man bare sådan nogle her bupser. Hvis man nu gør sig rigtig umage, så har man nok skæret dem lidt mere lige, end jeg gør. Men, Hvorfor var det? Ja, det er jo meningen, at det skal være lidt rustikt. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, så laver vi 5, fordi at personalet er mødt ind, og de sidder nedenunder. Og så, ej, vi laver 6, for så er der en til at tage på gulvet. Cool. Og de skal så bare ind i ilden, eller hvad? Ej, de skal egentlig bare ristes. Det kunne man med fordel gøre i ovnen. Nu skal vi lige have det brændt godt af derovre til at starte med. Så det vi gør det næste, det er, at vi tager nogle tomater. Jeg må godt bruge fingrene for at se mig selv. Det kunne bare være almindelige tomater, som man har købt eller gemt eller andet. Dem her, de er fra i sommer, som vi har syltet, så de er sådan lidt sure i det. Men lækker. Det tænker jeg. Det dufter allerede rigtig godt. Kom. Åh, hvor er det godt med ild. Ja, det er så fedt. Ild, det er bare fedt. Så tager man bare en lille smule olie. Ups. Olivenolie, det er whatever man føler for. Og der skal altså ikke sådan mega meget varme på det her, men en lille smule. Så tager man den bare. Vi gør bare sådan her. Vi tager de her med, fordi... Næst fordi det er hyggeligt. Men også fordi det dufter simpelthen så dejligt af tomat, når man gør sådan her. Så skal de bare have en lille bitte smule varme. Måske lidt mindre, end jeg giver dem der vej. Og de må egentlig godt få sådan... de må godt lige få en lille... Vi laver dem alle sammen, så det kan vi lidt godt. De må godt få en lille smule farve på den ene side. Og så skal de egentlig bare af igen. Hvad vil du sige til de der folk, som synes, at varme tomater bare er pisse nederen? Men kan de... Findes der så nogen? Ja, det gør. Kan de heller ikke lide pizza, eller hvad? Hvor mange kender du, der ikke kan lide ost, men godt kan lide ost på pizza? Det er sådan noget, man siger. It's a thing, Anders. Det er en vanvidsperson, der siger det der. De bliver heller ikke sådan rigtig varme. Det er bare sådan lige for... Okay. Så samler der sig lige lidt smag og sådan noget. Den tager sådan noget direkte, der har været koldt og øv. Se, så får de sådan... sådan her skal de bare sidde på den ene side. Lille smule varme mere. Cool. Den er færdig. Så får den bare lov at stå der. Så skal vi riste den og brød. Jeg tror lige, vi lige skal lade det brænde bare lige lidt af. Hvad mener du? Jeg kan også bare tage chancen. Brændt brød er lækkert. Bare se snobrød. Du ved. Ja, det er pisse lækkert. Ja. Nå, men de andre ting, vi ligesom skal bruge, mig og bagværk. Jamen, jeg kan slet ikke få nok. Altså, helt seriøst. Jeg kunne leve af ting af sådan vin og dej og sådan noget. Åh, det kunne jeg også. Alt sådan noget flaky shit. Åh, jeg synes, det er så lækkert. Og jeg er sygt dårlig til at lave det. Ja.
altså godt, jeg kan godt, men du ved, normalt, shut up. Normalt så er det jo, så køber jeg jo sådan noget, du ved, de der steder, hvor der bare der er helt vildt gode til at lave det. Mm. Så jeg synes selv, jeg er vildt dårlig. Nu skal vi videre med den her facetten. Der går snak i den, kan du mærke det, Anders? Jeg kan mærke det. Det her, det kan være hvad som helst, og det kan det her faktisk også. Nu bruger jeg noget, som vi ikke kommer til at lave. Men det her, det er korianderolie. Ja. Det er ret nemt at lave. Prøv lige at holde den. Det er sådan lidt ligesom, du er make-up-pigerne på Instagram, ikke? Fordi der holder den ud. Det her, det er min nye creme. Det her, det er min nye creme. Den her korianderolie, den kan man lave selv. Ved at tage 2 bunder koriander, 2 dl olie, køre det på blenderen 6 minutter, sigt det gennem kaffefilter. Voilà. Nå, men det vi skal gøre, det er, at vi skal ligesom lave, det bliver sådan en tomat-sandwich-agtig ting. Og det kommer til at smage en lille smule sommer, fordi tomaterne er fra i sommer. Fordi det her, det bliver brændt ligesom grillen derhjemme. Og så fordi der er koldt udenfor, og vi trænger sgu til det. Og det er helt simpelt. Der skal brød, gammelt brød. Hvad nu, hvis man kun har nyt brød? Så er det også okay. Men man kan lige så godt bruge det gamle, man ikke fik spist. Det rester vi. Så skal tomaterne på, dem knuser vi lige ned i. Der skal lidt sylteløg på. Der skal lidt frisk ost. Jeg har valgt sådan en her. Jeg har spist halvdelen allerede. Den her, skal jeg sige, hvem det er? Mm. Det er et virkelig godt produkt. Der er ikke nogen. Jeg får ikke engang penge for det. Det er Loke. Det er fra Alunica. Det smager psykopat godt. Ja, og så samler vi egentlig bare det til sådan en sandwich-agtig. Ikke en sandwich, mere sådan en, kan man kalde det en bruschetta? Det kan man også godt. Det er også lige meget. Det er, vi tager dem her. Så sylteløg. Swoops. Altså, jeg vil gerne fortælle, hvordan man laver sylteløg. Men jeg tænker, at Google er din ven på den der. Jeg plejer at gå halv-halv. Enten 1-1-1 på eddike, sukker og vand, eller bare eddike og sukker. Okay. Så kan man putte alt muligt i. Sort peber, whatever man føler for. Det, jeg har bare lavet dem helt straight up. Det er faktisk fordi, at jeg havde gæster, der skulle have burger. Altså hjemme med mig selv. Der. Ikke fordi, jeg har en burgerrestaurant. Selvom det gad egentlig godt have en burgerrestaurant. Faktisk. Jeg er fandme godt i burger. Jeg fået sygt meget takeaway her under corona. Har du det? Jeg har fandme virkelig fået en på munden. Jeg har altså også fået god takeaway her under corona, vil jeg bare sige. Jeg vil sige, at jeg er lidt ked af, at jeg ikke bor i København. Åh! Jeg vil også sige, at hvis jeg ser en fastelavnsbolle mere i mit Instagram feed, så krasser jeg øjnene på mig selv. Ja. Altså, jeg kan næsten ikke holde ud, at de ser så gode ud. Det er igen det der med dig og mig. For helvede, det er lækkert. Så plukker vi bare lige det her. Og det er igen, det er sådan noget rester noget, så det her det er også sådan lidt urter, men hvis man har sådan noget liggende, alt det der er sådan lidt slattent. Det gør ikke så meget. Så har vi det, så har vi det, så har vi det, så har vi det. Så gør vi sådan her. Så giver jeg bare lige dem her en lille smule olie. Hvis der nu sidder en derhjemme og siger, René, jeg har ikke det der korianderolie, det fik noget jeg ikke at få lavet. Så gør du bare sådan her med den almindelige olie. Og det kan være altså en god olivenolie, eller hvad? Ja, god rapsolie. Det kan være, det kan også være smør, det kan være whatever. Det er mest bare for hyggens skyld. Det her smager godt, og det smager rigtig godt sammen med tomater, men det gør sjovt. Det gør olivenolie sådan set også, kan man se. Så skal de bare grilles. Kender du det, når man lige opdager noget, der bare sådan er sygt satisfying? Ja. Det siger mine børn altid. Det er sygt satisfying. Gør de det? Ja, det gør det. Det er sådan noget, hvis man for eksempel hopper i sne, der ikke nogen er trådt i. Åh! Oh. Har jeg læst. Nå, men det her. Okay. Take two. Åh! Oh. Yep, på grillen med dem. Jeg tænker, vi kører 3 af gangen, mest bare sådan, at jeg ikke fucker det op. Og igen, det her det kunne lige så godt være i ovnen, det kunne være på en stegepande, det kunne være på en stegeplade, det kunne være en brænder. Så hvis man ikke lige har det her bål inde i lejligheden. Ja. Det her ligesom handler om, det er, at det bare skal ristes og få sådan en lille smule. Like so. Wait. Ej, det dufter jo lidt af bål herinde. Det gør det nemlig. Det er ligesom den der duft, du ved, fra dengang man var barn, når ens snobrød bare var færdigt. Så har vi ristet brødet. Så skal vi videre med el tomati. Så nu piller vi bare lige stilken af her. Jeg burde næsten have en skraldespand herovre, Anders. Det er også kikset, jeg ikke har det. Den er her. De er stadigvæk lune, sådan uden at være varme. Okay. Der er ikke noget, der kan blive så varmt som en tomat. Jeg er engang en kok, som sagde, at tomat, altså det der inde i en tomat, det svarer til, altså det er naturens svar på napalm. Altså det er jo det, man kastede ud over Vietnam i gamle dage. Hvor kæft, hvor er jeg glad for, at du siger det der. Jeg skulle lige til at sige det, det er noget, min far engang har sagt. Er det rigtigt? Ja. Nå, ej, griner. Det kan blive så varmt en tomat. Det dufter altså pissegodt det her, det er ikke sådan, fordi at, men det gør det altså. Så skal vi egentlig bare, hvis man nu er lidt brandfingret, så kan man bruge et eller andet. Jeg kan bare godt lide at gøre sådan her. Så squeeze dem bare lige lidt. Alle sammen skal passe på, at få det i øjnene. Varm tomat, napalm lige i øjnene. Det er der ingen, der skal bede om. Så det vi gør nu har vi ligesom alt juicen. Shubidi shub, den har vi her. Den tager vi bare lige en ske. Giver dem lige bare lige en skefuld her. Det er jo meget af det der så smager rigtig godt i en tomat. Det ligger jo altså her. Ja. Så skal vi have nogle tomater på. Jeg kan se, nu er jeg lidt nære med det, fordi jeg vil have, der skal være nok. Altså, jeg ved ikke, hvorfor jeg får bare lyst til et glas hvidvin, når jeg ser det der. Jeg har altid lyst til et glas hvidvin.
Eller... Nogle gange har jeg også lyst til et glas champagne. Altså, man behøver jo ikke lave 5. Man kan jo godt nøjes med at bare lave 1. Nu er det bare fordi, at hele vores sultne personale sidder og holder møde nederne. Så tænker jeg, så kan vi ligesom godt lave sådan en til dem også. Så maser man den bare lidt hernede ovenpå. Whoop, whoop, whoop. Next up. Den her friskost. Jeg synes for eksempel, det er rimelig lækkert. Og jeg får en pincetten frem alligevel. Jeg havde lovet dig faktisk, at vi ikke skulle lave sådan noget pincetmad. Er det rigtigt? Jamen, det er bare fordi... Det er bare fordi, at... det er ligesom, at min højre hånd den virker bedst, hvis den har en pincet. Det er altså ikke fordi, det her det er sådan noget pille-pille-mad. Kan der potentielt sidde en kok derude og nu tænde fuldstændig af på, at du bruger en pincet? Altså, jamen, ved du... Ja, det tror jeg. Og ved du hvad? Så, der, det er jo sådan en intern ting. Men så... Man diskuterer, om det er knæk eller uden knæk. For the record, så er det uden knæk. Altid uden knæk. Jeg hader knæk. Så tager vi bare alt det her, som vi lige havde plukket, hvad der nu var. Det her, det kunne være basilikum, det kunne være persille. Det kunne være oregano. Det kunne være hvad som helst. Man kunne også, havde man nu haft en dåse åbne sardiner eller andet, så kunne man bare drøne det på os. Jeg tror, det ruller en gang mere med peberen. Bare fordi, nu er der jo urter og løg og... Man skal sgu ikke gå ned på sådan noget. Og nok også lige en lille smule salt med jer. Og en lille smule olie. Ui, ui, ui. Så fik vi alligevel en for meget. Jeg troede, jeg var sikker på, at jeg ville tabe en. Det gør jeg. Altså, du skal have den største, skal du ikke det, Anders? Du er den største også. Jo. Kæft, du skal næsten aften stoppe. Hvad siger din træningsmakker til, at du spiser sådan noget her? Må du godt det? Det er jo hvidt brød. Altså, jeg skal bare lade være med at spise noget resten af dagen. Cool, mand. Så spis den der. Nøj. Hey, og du skal... Prøv at spise med den her kniv, for det er den, der får den fed. Hvorfor? Så giver jeg det her til de andre. Altså, hvis man skal have et glas vin, så er der jo hernede, man skal snakke. Oh, ja. Så hvis vi skal have det der, så jeg tænker bare, at... Ulala, værsgo! Ulala, luksus! Ja, ja. What? Hello, hello. Jeg siger ikke, at vi fedter for et glas hvidvin, men... værsgo. Kom om, og så kan vi smage det sammen, eller hvad? Eller et eller andet? Ja, det kan jeg godt. Okay. Er det egentlig Aarhus, der laver dem? Nej, der er faktisk en meget sjov historie med dem. Det var, at hvis den hedder 9,47. Ja. Så det er noget med, at der er en vinbonde i midt, I don't know, Sydfrankrig på et tidspunkt. Jeg kender den der med historien, bliver dårlig, når man ikke kan huske facts. Ja. Men han er i Sydfrankrig et eller andet sted. Og så en dag er de ude i marken, så sidder de og spiser deres madpakke, fordi sådan en her, den er egentlig lavet, den er lavet som foldekniv til at starte med. Mm. Og der er det egentlig sådan til at beskære med. Så bruger de dem, og så sidder de og så spiser de det whatever. Jeg tænker, så de har haft sådan en pølse med noget sager, fordi de er franskmænd, ikke? Ja, det er lækkert. Ja, og så bruger de dem, og så drikker de en masse vin, og så har de bare en hyggelig dag. Og så ender det faktisk med, at de sætter dem her i produktion. Og så kalder de 9,47, fordi det var den mængde alkohol, der var i vinen. Altså, så det er ikke sådan, det har været noget tynd pjask, men... Det kan jeg jo godt lide. Fed historie! Ja. Og så laver de den ene, jeg gav mig den selv i 30-årsfællesskab, hvor det er sådan en her witch, og så er der vinåbner her, og så er det bare en foldekniv med lås. Jeg tror faktisk, jeg er med. Jo, det skal du bare have. Se, så ser den sådan her. Like so. Hops. Nå, jeg har jo sådan en lædermand-tool. Du ved, det er jo sådan min, jeg bruger til alt mit skram, men det der er jo den fedeste kniv. Jeg bruger jo kun det her, fordi at... Men så skal det skæres, eller så skal man åbne vin. Men skal jeg lige spørge dig, inden vi spiser så. Har du også noget med, at hvis du oplever, et produkt har sådan en rigtig god historie, er du så på, eller er du ikke på? Jeg er sygt på. Er det også? Og jeg er helt vildt lavet med sådan noget der. Altså, også fordi, i min verden er der ikke noget, der hedder marketing. Jeg tror på det hele. Ja. Nøj. Men det er fedt at have noget, der kan skære lidt. Det kan man så bruge eller hvad. Når man nu både har tomater og brødet, der sådan er lidt stivt, så er det meget fedt at have noget, der kan skære. Det kan godt være nederen, der skal igennem tomatskin. Det er du ikke? Jeg fik at vide, inden jeg tog herned i dag, af min kæreste. Anders, du er jo et meget sådan jubeloptimistisk menneske. Nu må du ikke slukke Renés energi med at være alt for hype over det, du får at spise. så no. I dag er jeg sådan, det smager ja. Altså, skal vi lave en skala, eller hvad? Nu er det jo lidt de første programmer, tænker jeg. Ja. Jeg kan jo ikke være med. Jeg er jo enormt selvkritisk, så det her det er en 2'er for mig. Ja. På en 20-skala.
Ej, det passer ikke. Men, jeg synes godt, det smager meget godt. Men det er altså tomaternes skyld og brødets skyld. Det er altså ikke min skyld, vil jeg bare sige. Nej, det er jo blevet lagt på brødet jo. Og lavet. Altså, jeg vil sige, er det på sådan er det på en Simon Juhls skala? Det ved jeg ikke. Hvad er det? Jamen, det ved jeg ikke. Altså, hvor mange Simon Juhl får den her? Nå! Hvor mange Simon Juhl skal den have? Simon Juhl, han er fandme en makker, han er. Han kræftede med en makker. Han lavede mad til os. Jamen, der var du jo med. Ja, ja, til Ulfors. Nå, pissevæld. Alt smager godt. Ej, nu skal jeg virkelig lige. Nu skal jeg lige, ja. Ja, osten er okay. Ja, det er fint. Osten er okay. Det er faktisk ikke en skud. Jeg elsker sådan noget her, hvor det bare er sådan noget... Det er bare fordi tingene smager godt hver for dig, så putter man dem sammen, så smager de også godt. Ja. Altså, jeg vil sige, hvis man... Altså nu med min sådan... med min bare sådan meget sultne vestjyske appetit her. Mm. Så kan jeg spise det her til alle måltider en hel uge, så godt smager det. Ja, men jeg synes også, det smager godt. Det må jeg sige. Det smager også lidt af sommer, ikke? Mm. Jeg kan godt lige drømme sig væk til solskin. Og hvis Emil, han så for helvede bare kommer noget vin. Nu skinner min vestjyske fan måske lidt her. Jeg kunne godt lige nu sidde med sådan en hel spand. Du ved, med margarita, man har fået på en eller anden strand i Spanien. Mm. Og så bare sidde og sutte den i sig. Og så når man har fået for meget sol. Sådan efter 27 sekunder, hvis man er mig. Ja. Og så lige ned og døbe sig i vandet. Mm. Og så op og så lige sutte lidt mere i den der spand der. Jeg tænker, når jeg bliver gammel, så skal jeg have sådan en grillbar eller en sted, hvor solen skinner. Så jeg ikke kan mærke min led, min gigplade led. Jeg bliver 40 lige om lidt, ikke? Hvad gør du? Ja, altså i næste uge agtigt. Men jeg fik min første margarita i fredags. Jeg har aldrig fået før. Hvad? Mm? Min hustru lavede den til mig, fordi vi havde været sammen med nogle venner. Den smagte wunderbar. Altså, jeg har engang været i Hongkong, og jeg fik en Corona Rita. Altså, og nu det, jeg ved godt, det er sådan lidt Kina og Corona lige nu og sådan. Men det er sådan en margarita, hvor på glasset... Ja? På glasset sidder der sådan en jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, men sådan en contraption, der sådan går ud i det store margarita-glas. Og så sidder der en Corona-øl ned i, så den lige rører i, altså lige kysser overfladen. Så altså med øl, hvor den vender nedad? Nemlig. Og så hver gang du drikker, så ryger der lidt mere corona ned i margaritaen. Ja, yeah, jeg bliver fuld af den, altså. Ja, det lyder meget sejt. Ja, den er vildt god. Men ja, men altså, hvordan lavede hun den så? Jeg ved ikke. Jeg var ved at lave mad. Jeg lavede burger jo. Øj. Og sindssygt Hong Kong egentlig lige. Hong Kong er fedt sted. Jamen, kræfter mig et vanvittigt sted. Ja, jeg synes det. Det eneste sted, jeg har været, hvor at, jeg har aldrig været et sted, hvor jeg spiste så meget mærkeligt. På så godt tid. Jeg var der 10 dage. I Hong Kong? Ja. Jeg fik ikke noget, jeg havde fået før. Altså sådan seriøst. Det hele var mærkeligt. Hvis man bare har ja-hatten på, og kæft, så kommer man rundt. Ej, og jeg siger både mad og oplevelser. Jo, jeg var også. Ja. Mm. Vi fik også mange øl, det husker. Det gør man. Hvad gør vi her? Hvad gør vi med det her? Nå, med skalaen. Mm. Vi kan lave sådan, vi kunne måske lave en skala med forbehold, fordi det er også tarvligt, at nu er det første jo. Så det ved, hvis du nu siger det for eksempel, lad os nu sætte den højt og sige, du synes det er en 4 på en 10, så er det træls, at du ved. Sæt den højt. Ja. Jamen, whatever, du ved. Du er frisk, ja. Jamen, ja. Så det kan godt, man kan godt sige, så kunne det godt blive en uforbeholden 5'er måske. Så må du godt lave det om, når du har smagt. Altså, det er også lidt tarvligt, hvis jeg er med på. Sauerkraut smager godt, men smager ikke godt på den her måde. Altså, man kan ikke bare gøre sådan her. Det smager jo kun frisk godt om 3 uger. Okay, jamen, altså, hvis du synes, det er en 2'er, så bliver jeg, altså, hvis du er en 2'er på en... Ej, jeg er nok en 4. Okay, hvis det er... Okay, det er højt for dig. Nej, det ved jeg ikke, om det er. Det er fordi, det er mig selv, der har lavet det. Så det er sådan svært at sige. Ja. Ej, det kan også være, jeg bare skal holde min kæft. Hvad synes du? Jeg kører en 4. 4 Simon Juhl for mig. 4 Simon Juhl'er. Fed. Fed. Emil er kommet med vin. Oj. Nu er jeg færdig med at spise, jo. Jamen, det henter ikke noget, synes jeg. Emil, han er sådan halv fransk, du ved, så du ved. Jeg tror ikke, han kan klokken. Nå, men... anywho. Man kan godt se, at jeg har arbejdet på en fin restaurant som tjener engang, ikke? hey, så lad os lige skåle, og så sige tak for i dag, og... skide mange tak for I som er. Dem er der som er. Og hvis I synes, det er fedt, så tryk på den der like-knap, eller subscribe, eller... Er det ikke, som man siger? Jo. Ja, fedt. Så kommer der nok nogle opskrifter, og der kommer masser af video, hvis der er nogen, der gider at se det. Skål, chef. Skål, chef. Det er meget emilsk, det her vin. Ja, det er sådan helt naturligt og juicy. Åh, smager godt! Nej, okay.